Nu men det er jo så lige en praktisk bemærkning. Der må under ingen omstændighed bruges ris fra den lyse trappe af og ovenpå. Under ingen omstændigheder. Kun neden på trappen og herud. Er I klar over det? Selv der står ris på bordet, så må I ikke bruge det oven på trapperne. Og den der, så må I lige lade det gå videre. Kan du klare den lys? Ja. Jamen, det er mere, hvis man kan være. Hvad er du under familie? Hvor skal jeg være i nangen på denne? Det var en god idé. Du lå ikke med, så hvordan han svagte op i kirken. Jo. Har han jo haft lidt dårlig familie? Ja, det tror jeg også. Det har du vist også. Nej, det har jeg. Det skulle måske lige have været op, det der. Skal vi gå der igen? Ja. Jeg tænkte på, om vi skulle have et, hvor vi sagde på hug igen, hvor du sagde på den rigtige side. Ja. Sagde jeg det? Nej, men det gør jeg ikke nu. Der har intet at sige. Prøv at holde buketten op på hendes hånd, eller... Ja. Dyr! Ja, sagde jeg. Ja. Går du solen i øjnene? Nej. Prøv at gå her, og så prøv at kigge efter ham. Det kan jeg lige føde til. Nå ja, det må vi lige passe på med, ikke at få for tæt på det lige. Hej. Ja, hun sætter på tæt. Thank you.